fedtet med. Jamen, det er skide flot til dig. Synes du det? Ja, det gør. Tak. Det er ikke for at gøre dig nervøs, men du skal have en nærmere undersøgelse. Det var nu en spændende måde med de tørklæder. Jeg skal høre det hele. Hvad er det? Hvad står I og råber for?